mor siger, at man altså ikke behøver at rejse langt for at opleve noget stort. Men det er jeg altså ikke helt sikker på. Derfor laver jeg altid min egen kikkert. Måske handler det bare om at se noget andet en gang imellem på en lidt anden måde. Nogle ting, de venter nemlig bare på, at der kommer nogen og lægger mærke til dem. Måske er verden større og meget mere særlig, end den ser ud til. Eller måske er den præcis lige så stor, som den skal være. Det handler nok bare om at se den og passe rigtig godt på den. Sådan er det også med de mennesker, jeg møder. Og de må være på vilde eventyr og se verden. Nogle gange tror jeg, at de voksne glemmer det lidt. At se efter noget andet en gang imellem. Det er faktisk slet ikke så svært. Man skal bare kigge godt efter.